Og I skal nok få masser af tid til at hilse på Anders Klynge og Andreas Poulsen i løbet af dagen, og også efter vi har været i gang. Men jeg skal bede jer alle om at trække om på den her side, så I kan se heroppe på. Så alle jer, der står på den her side heromme, kom herom på den anden side. Fordi lige om lidt, så skal vi i gang med en fælles opvarmning heroppe fra scenen. Så alle børn, og også gerne forældre og bedsteforældre, træk herom og stå på den her side til at se jer alle sammen. 500 børn er tilmeldt. Det er jo helt vildt at få sådan en stor opbakning år efter år. Inden vi går i gang, skal vi have sådan lidt praktisk info. Vi har over